vi skal lave video. Okay, inden denne video først begynder, så skal I vide, Pokémon Go kan altså være farligt, hvis I kører i bil. Og derfor spil det, når I er på jeres egen vej. Kør i bil, imens jeres forældre kører i bil. Ikke være sådan at køre i bil og køre sådan her. Det er farligt. Lad være med det. Lad være. Okay, nu begynder den rigtigt. Som jeg hørte lige før, var det nok Pokémon Go, vi skal snakke lidt om den her gang. Altså den app, alle spiller. Så vi lige ned. Sådan der. Okay, så jeg starter med at sige, hvilket team jeg er. Jeg er team rød. Og jeg er level 21. Jeg er tæt på at komme 22. Og jeg er team Weller. Det er sådan, så det ser ud. Og så starter jeg med at vise nogle Pokémons. Okay, der er lige sket noget sindssygt. Ja. Jeg har haft en af mine bedste Pokémon inde i et gym i, jeg ved ikke hvor lang tid nu. Og så blev det taget ud. Prøv at se, ja. Men jeg starter med at jeg prøver at pave min noget for nogen op. Se hvor meget den bliver op. Det er okay. Det er så en sej. Okay. Jeg tror, jeg vil prøve at sådan fange nogle af dem. Så jeg kan sådan få den højere op. Måske level 2000. Og så skulle jeg vise jer mine Pokémons. Okay. Jeg har selvfølgelig min Arcanine, som så hedder Lone. Rimelig højt CP. Ja, er det den her vej? Den er vej. Så er der min Snorlax, som har Body Slam og et eller andet attack. Og så den anden, det er Arcanine, den havde... Nej, det er min Dragonite. Den der. Den har Fire Fang og Flamethrower, hvad det hedder. Og så har jeg selvfølgelig min Dragonite. Den er jeg meget glad for. Ja, Dragonite. Udviklingen af Dragonair og Dragonair udviklingen af Dratini. Ja. Det er sådan, man siger. Og så har jeg selvfølgelig fail. Det er den forkerte vej. Så har jeg så min Flavian, som jeg så har kaldt Flimse. Det er sådan bare. Og så har jeg så min Vaporeon. Ja. Og til sidst har jeg så min første Vaporeon, jeg overhovedet fik. Rainer. Den er jeg meget glad for. Og så har jeg bare sådan Ufalep, altså sådan en Wildorn og sådan noget. Men de er ikke så lavt CP. Og så har jeg har kaldt den No Pikachu, for jeg troede, når den var i nærheden, at det var en Pikachu, så den var virkelig ked af det. Men den er også fin nok, den her. 800. Kunne godt have været bedre. Og jeg er tæt på at få en gavedåse, faktisk. Ja. Okay, I må meget gerne skrive, hvis I vil se en ny video med mig, men måske min lillebror kan være med. Ja. Og hvor det så kan være med til nogle forskellige ting. Ja. Det må jeg meget gerne sige.
og så hvad vi skal lave. Hej hej.